så er vi her. Nej, du har taget assistenter med her. Hej. Det her er Kasper, og det her er Sofie. Hvor hyggeligt. Velkommen her hos os. Hvor bliver det spændende. Ja. Kasper. Ja, det kan være, at jeg har lyst til at kigge på kaninerne, mens Maria tager sig af hundene. Ja, det vil vi gerne. Det var da rigtig godt. Hej, kaniner. Vil I ikke hilse på frøken Kanin og på løveungen? Hej, så. Frøken Kanin her. Hallo? Har de gjort noget galt, siden de sidder i fængsel? Ja, jeg kan godt forstå, du vil ud. De vil ikke hilse, men gulerødder skal det have. Sofie, det er der nogle rigtig mærkelige kaniner. Der er ingen af dem, der er lige så smukke og fine som dig. Og klog. Du må ikke glemme klog. For mig ser alle kaniner fuldstændig ens ud. Du aner ikke, hvad du snakker om.